Dembélé. Han er altså godt fat i Alphonso Davies. Dembélé was quickly closed down. That's what Jesse Marshall want to see from his side. München klart farligst, det er det. Ousmane Dembélé i en duel med en anden hurtig løber, det er altså stærkt. Det kan nå. Ja, han har svært ved at styre Dembélé derovre. Alphonso Davies. Alphonso Davies, men han skal også lige huske at tage trækket. Håndbold, målmandagtigt derinde af Ter Stegen. In the Nations League in November of 2020. International fodbold. Meget spændende. Dembélé laver frispark. En af hans allerbedste, hvis ikke den bedste kamp i Alphonso Davies, der takler på bolden der. Godt. Europa tilbage. Upamecano making way for Konate in that other change. Like for like at centre back. Mindre overraskelse, at han starter inden. Eric Garcia, som var for hele tiden spilbar, en af de absolute profiler i opgøret.